Radio fucking Melody. Fucking gang god. Okay, husk nu, der sker noget nyt her den 10. marts. Der skal du være parat, klar til start. Jubilæum! Okay, så kan du godt finde din fanfarfar frem. Fordi på fredag... Kælker, husk vinde med sneer, med skier med mere. Det er Erik Gert. Så kan du godt stoppe med at pille i kronen. Erik Gert sidder på tronen. Okay, og husk, et mareridt i dag kan blive til virkelighed i morgen på fredag. Fredag klokken 9. Klokken 9, det er sagt. Dagen som 21. Ser du hjemme i din lorte sofa på et eller andet etnisk narkotikamand, og billederne bevæger sig på væggene, så ryg en Radio Melody. Radio Melody Radio Melody, sagde han. er tilbage. Den er tilbage. Efter en mindre pause. Det var en pause, sagde han. Danmarks nummer 2 er tilbage, som I elsker den. Nummer 2. Elsker den. Radioætteren vil etterbløde. Han sagde, æteren vil bløde. Og din radio vil gløde. Bløde. Men dig selv om det. Det er på fredag. Det er på fredag, sagde han. Fredag. Når du har lagt børnene i seng. I seng. Og vasket konens fisse. Og vasket konen mellem fissen. Klokken 21. Klokken, når den bliver 21. Så går det løs. Så bliver den løs. Den næststørste premiere. Premieren, sagde Og han. den næststørste radio. Det var den næststørste. Ikke den største. Ikke den næststørste, men den Danmarks... største. Hold lige kæft, når jeg snakker. Fredag klokken 9. Party time.